også godt. Fordi så er der måske et håb om, at der kommer noget under træet om juleaften. Det er jo kun om 29 dage. Prøv det. Jeg kender en, der er rigtig god til det her med at tænde juletræ. Nogle gange så kniber det lidt, men det lykkes. Måske til aller sidst. Skal vi se? Så henter jeg ham. Han hedder Gert, og han er borgmester. Borgmester Gert, er du klar? Ja, det er jeg. Tusind tak skal du have, julemand. Og hvad er det en stor fornøjelse at se så mange her på torvet i Sorø. Også så mange børn og nissebørn. Og I ved I hvad? Nu er der under 1 måned til juleaften. Glæder I jer? Glæder I jer? Det er vel nok dejligt. Vi prøver nu i fællesskab, og forældre og bedsteforældre må godt hjælpe med. 5, 4, 3, 2, 1. Kom så alle børn. I fællesskab når vi længst, og nu prøver vi at give den fuld gas. Fantastisk. Tak skal I have, børn, og rigtig glædelig jul alle sammen.